Okay, det er Betiv her igen, og ja, jeg kom med en lidt dårlig nyhed, i hvert fald til jer, der følger med i min Pokémon Soul Silver Randomize gameplay. Der kan ikke komme mere ud, dels på grund af mine optagelser. De var jo filmet over på min harddisk, og den er så gået i stykker på en anden mærkelig måde. Jeg ved ikke hvordan. Jeg ved ikke hvorfor den begyndte bare her tidligere i dag. Der begyndte den bare alt muligt lort. Den gad ikke at hente filerne ned. Den gad ikke redigere nogen af filerne. Den gad ikke en skid, der skulle til at redigere lortet. Den gad ikke noget. Og det pisser mig af sindssygt meget. Men jeg nåede ikke at hente så meget som sådan. Jeg nåede kun at hente min intro. For når vi skulle se om det var rigtigt, at det var harddisken eller hvad helvede det var. Men jeg nåede kun at hente min intro, så begyndte den på det. Så ja. Men der er ikke andet at gøre end bare stoppe Soul Silver Randomize-serien her. For min game save stemmer også på det. Og jeg har været op og klare ligaen og sådan noget. Så, men det er bare så fucking irriterende. Hvis I forstår, hvad jeg mener, selvfølgelig. Nu var altså jeg havde optaget op til episode 27. Og det er bare væk. Det er bare liggende på min harddisk, som bare er gået i stykker nu. Jeg ved ikke, hvordan den er gået i stykker. Den er bare gået i stykker. Jeg ved ikke, hvor helvede det er gået til. Men jeg tror ikke, jeg skal købe sådan en igen. Ikke for det mærke. Eller så billigt i hvert fald. Det er bare noget lort. Men så indtil videre, så skal jeg bare optage på computeren, så den får plads der igen. Det er lidt irriterende. Men ja. Jeg skal se, om jeg kan klare det i hvert fald. Men det var bare det, jeg ville sige i hvert fald. Som sådan. Så håber jeg selvfølgelig vil blive med. Og jeg starter snart en ny gameplay af alt andet, tror jeg. Der kommer noget mere information senere hen. Men det bliver først, når jeg kommer over alt det her lort, jeg lige har tabt. For der var alt i det lort. Thumbnails, alt. Min thumbnails til alle mine videoer, de var på den fucking harddisk. Alle thumbnailsene. Det kan jeg ikke bruge mere. Det er bare irriterende. Men ja. Men vi ses næste gang, hvis... Ja, nej, ikke hvis. Ja, vi ses bare næste gang. Så ja, ses.